Okay, så har du måske nogle gange lidt problemer med at skrive over sådan en her til diverse piger? Det kan være på dating-apps, det kan være over Facebook, det kan være Instagram, ja, eller sms, hvis du er helt god gammel old school. Har du nogle gange problemer med det? Tænker du nogle gange over alt for meget om måske, hvad skal jeg skrive, hvordan skal jeg skrive, eller kan man gøre sådan og sådan og sådan? Har du udfordringer med at få hende til at holde interessen i dig og jeres samtaler? Og kunne du godt tænke dig at vide, hvordan du faktisk kan få hende til at blive mere interesseret i dig, eller at begynde at kunne lide dig bedre over texting? Så vil jeg virkelig anbefale dig at se hele videoen her igennem. Specielt hvis du har oplevet det før, at hun stopper med at svare dig. Fordi i dag der skal vi netop snakke om, hvordan du kan blive bedre til at få en pige til at blive interesseret i dig over texting, over sms og jamen, dating apps osv. Og så vil jeg rigtig gerne vise dig nogle gode do's and don'ts, som du virkelig skal hæfte dig ved. Måske lige tage et par noter her fra videoen. Og til dig, der måske sidder og er ny derude, så rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Christian, jeg er coach, og jeg har min YouTube-kanal her, og jeg har altså også mit online mentorforløb, hvor jeg hjælper mænd til netop at blive bedre til jamen, alt inden for dating, få en bedre livsstil, få det bedre med sig selv, få et bedre selvværd. Og det her med at vide, jamen, hvordan er det, vi skal skrive til kvinder, så vi kan komme ud på en date. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere af den slags, jamen, så tag og kig rundt på min kanal herefter. Tryk eventuelt subscribe hernede, hvis du gerne vil se, når jeg smider nye videoer op, hvilket er en gang om ugen. Og du kan også hoppe herover og følge mig på Instagram, hvor jeg altså deler tips og tricks hver evig eneste uge. Nå, men i den her video, der skal vi altså omkring nogle forskellige scenarier, omkring nogle do's and don'ts. Og de her ting, det gælder altså både til, hvis det er en pige, du lige har matchet med, eller hvis du lige har fået hendes nummer, for eksempel fra byen, eller hvad det nu skulle være. Men det gælder altså også til, hvis det er en pige, du måske har skrevet med i lidt tid, og du godt kunne tænke dig at måske forbedre samtalen, eller få hende til at kunne lide dig lidt mere over texting. Og hvorfor? Jamen, fordi det her er en af de største frustrationer, som rigtig mange mænd sidder med, det her med, at man synes, det går rigtig godt i starten, og hun svarer tilbage osv. Men lige pludselig så begynder hun at svare langsommere og langsommere og langsommere på dine beskeder. Og til sidst, jamen, så kan det være, at hun stopper fuldstændig med at svare. Så lad os lige kigge på lidt do's and don'ts her til at starte med. Og det kan sagtens være, at du har hørt en eller to af dem før, men jeg ved, at jeg har et par nye med, så sørg nu for at se det hele færdigt. Den første ting, du skal være opmærksom på, det er at skrive hverken for korte eller for lange beskeder. For kort en besked, hej, eller hvad så? Så nogle beskeder der, det er ikke det mest, hvad kan man sige, inspirerende. Og der er enormt mange, som skriver det til hende i forvejen. Og grundreglen på online dating og texting generelt, det er, jamen generelt i datinglivet egentlig, du bliver nødt til at prøve at skille dig lidt ud, eller i hvert fald ikke være en af de mange, som hun ikke gider at snakke med. Så du skal ikke bare skrive hej, du skal ikke bare skrive hvad så, eller hygger du, fordi det ligger ikke rigtig op til noget ordentligt samtale. Hun kan svare hej, og så dør samtalen. Men omvendt, så må du heller ikke skrive, hej Maria, det er godt nok hyggeligt at matche med dig. Jeg tænkte på, du ligner en, der rigtig godt kan lide at spise is. Har du måske en favoritis? For jeg har faktisk fundet et rigtig godt sted hernede i Marselisborg, hvor man kan få en lille is. Og så kan man også få et lille glas med noget hindbær banan smoothie. Ikke den sure slags, men faktisk den søde slags. Kunne du måske tænke dig det? Hallo, svar dog. Og så sker det der, at hun kigger på den her lange besked og tænker, holy Moses, den overgør jeg simpelthen ikke at svare på. Og ja, you guessed it, så lader hun bare være med at svare. Ellers så glider hun simpelthen lidt elegant henover den, men hun har allerede tænkt op i hovedet, ham her, jamen jeg overgår ikke at snakke med ham. Og nu hvor vi lige er ved det her med at skrive den første besked, jamen så er der også to ting, du lige skal passe lidt på med. Du må ikke, jeg vil altid anbefale, du må ikke skrive for hurtigt, altså match, okay, hej, og så skrive din åbningsbesked. Du må ikke skrive lige med det samme, men det er en god idé lige måske at give den 20 minutter, halv time. Men så skriv bare til hende. Selvfølgelig helst om aftenen. Det har jeg også snakket om i nogle tidligere videoer, du kan se heroppe med, hvornår og hvordan du skal bruge Tinder. Men du skal heller ikke spille for cool og lade det gå 3-4-5 dage, fordi for det første så kan det jo være, at hun har glemt dig, hvis hun har siddet og kigget på din profil. Og for det andet så kan det også være, at hun tænker, okay, han er ikke interesseret. Og så kan det faktisk være, at hun når at slette dig forud for, at du egentlig får skrevet til hende. Og man kan nemt komme til at overtænke det med, åh, skal der gå lang tid, før man skal skrive til hende det? Nej. Skriv inden for en halv til en hel time efter, at jeg matchet sammen, så er du rigelig really safe. Men sørg for at have styr på dine åbningsbeskeder. Jeg har altså også lavet en god video om heroppe. Den næste fejl, som jeg ser rigtig mange mænd lave, det er, at man overtænker faktisk beskederne, og man ved slet ikke, hvad man skal skrive, eller hvad man skal komme ind på. Og før du faktisk overhovedet begynder at få afsendt besked til hende, så sidder du i sådan nogle tanker som, åh, vil hun nu overhovedet kunne lide den her besked, og synes hun nu også, det er sjovt det her, eller ej, hun synes nok ikke, det er særlig fedt, eller endnu værre, og hun gider nok ikke rigtig mødes med sådan en som mig alligevel, så jeg kan næsten lige så godt bare lade være jo. Hvis det her, det er dig, der har tænkt sådan her, eller gør sådan her, så bliver du nødt til at få slettet de der tanker der. Det hjælper virkelig ikke på det. Hun kan næsten sådan fornemme det.
over tekst, det her med, okay, han er meget usikker. Han tror ikke nok på sig selv. Fordi hvis du troede nok på dig selv, så ville du ikke skrive den slags beskeder, som du gør. Husk på, hun har allerede matchet med dig. Der er nok en grund til det. Kan selvfølgelig være, det er en swoopser, men så herregud, så pyt med det. Bare kom videre. Det jeg rigtig gerne vil frem til, det er, at du må simpelthen ikke overtænke dine beskeder for meget. Det her med, at du måske bruger en hel time på at komme på én besked. Så bliver det nogle meget lange Tinder-samtaler, du får, hvis du skal bruge en time til at formulere hver evig eneste besked. Det her, det skal altså bare komme sådan lidt mere frit for leveren, for det er også mit næste tip. Tag ikke Tinder eller online dating generelt alt for seriøst. Det samme med samtaleemnerne. Du skal ikke snakke livsvigtige, dybe emner helt til at starte med, fordi I kender ud i hinanden, og hun er der egentlig bare for måske lidt underholdning, måske møde en rigtig sød fyr, men vi tager det ikke så tungt i starten. Så lad mig dykke ned i de her vanvittigt dybe emner til at starte med. Og den næste ting, som er vanvittigt effektiv, hvis du faktisk lykkes med at gøre det ordentligt, det er, lad være med at spørge alt for meget. Lad være med hele tiden at sige, hvad kan du godt lide, eller hvad kunne du godt tænke dig? For eksempel, hvis I skal på en date, hvad kunne du godt tænke dig at lave? Begynd at foreslå. Du er en mand, tænker jeg, eftersom du sidder på min kanal her. Det kan også være, at der er nogle kvinder, så rigtig hjertelig velkommen til. Men generelt set, tag noget initiativ. Kvinder kan godt lide mænd, som kan finde ud af og tør at tage initiativ og vise, ved du hvad, jeg har hjerne nok til selv at komme op på nogle rigtig gode idéer til dates for eksempel. Hvis du mangler lidt inspiration til dating, så er det helt fint at gå ind og søge på nettet. Jeg har også lavet en video om idéer til et gode dates herop. Men generelt set, begynd at foreslå, i stedet for hele tiden at spørge. Og det samme i jeres samtaleemner, lad være med hele tiden at spørge. Så prøv at begynde at antage i stedet for, du ligner en pige, der faktisk godt kan lide rødvin, am I correct? Hvis hun selvfølgelig sidder med et glas rødvin. Husk nu lige konteksten. Og den næste ting, det er i forhold til, når du sender en besked til hende, og samtalen måske kører lidt, det er, spørg altid dig selv. A. Kan hun svare tilbage på den her, udover ja, nej, måske, det ved jeg ikke. Altså brug HV-spørgsmål. Og B. Hvor skal den her samtale hen af? Hvis I bare snakker om ingenting og frem og tilbage og så videre, og hvilke kæledyr havde du dengang, du var lille, det kommer I ikke rigtig nogen vegne med. Altid prøv at lede samtalen hen mod et emne, som kan lede hen mod en date. For eksempel mit og mange andres yndlingsemne, vin. Fordi så kommer vi nemlig til de to sidste punkter, og det er, lad være med at vente alt for lang tid med at spørge, om I skal komme på date. Hvis I skriver frem og tilbage i flere uger, jamen så tænker hun, okay, du er for det første ikke en mand, som kan finde ud af at tage initiativ til bare at sige, ved du hvad, jeg synes, at du virker rigtig sød, vi to, vi skal mødes. Så ser hun lynhurtigt, jamen han er en, som ikke rigtig tør at tage initiativet, eller så kan han ikke rigtig finde på noget, eller også så antager hun måske, at du slet ikke er interesseret i hende, selvom du selvfølgelig er, men det ved hun jo ikke. Og så lige en sidste ting, når du begynder at spørge ind til, når I skal ses og I skal arrangere en date, lad være med at arrangere en date alt for langt ud i fremtiden. Problemet kan jo være, hvis I faktisk ikke kan finde en dag, hvor I begge to kan, jamen så er det et ret stort problem, fordi hvis der går mere end 14 dage, så kan du typisk godt bare skyde en hvid pil efter den der date, med mindre I virkelig har en god kemi kørende, og I har nogle rigtig sjove snakke kørende, og hun virkelig gerne vil ses med dig. Fordi hvad kan der ske, hvis der går for lang tid? Jamen kvinder har en sætning, der hedder, jeg føler den ikke rigtig mere. Og det vil så sige, at I matcher sammen, der er hendes følelser på dig forholdsvis høje, og hun synes, nej, I er pæn, sød, sjov fyr, og I skriver lidt sammen osv. Men jo længere tid der går fra det, til I faktisk mødes, jo længere ned går hendes den der lyst til at se dig. Og det kender jeg også godt selv, ærligt talt, for dengang jeg var på datingmarkedet, jamen, man mistede sgu bare lidt lysten sådan til, nå, jamen, nu kan jeg ikke engang huske, hvad vi egentlig snakkede om osv., og der er også andre fisk, I havde. Videre. Så når du begynder at opsætte en date, så prøv at undgå at lade dig gå mere end 14 dage, til I faktisk ses. Så det her var altså en hurtig video omkring, hvordan du kan få hende til at blive mere interesseret i dig over texting, og i forhold til det her med at få opsat en date, og få hende til at kunne lide dig bedre over en telefon. Hvis du kunne lide den, husk at smide en af dem her på videoen, og så ses vi i næste video.